Det kan næppe være gået nogens næse forbi i dag. Det ser ud til, at lærerlockouten den synger på sidste vers. Og dermed så er det altså også slut med at se voksne mennesker danse rundt på offentlige pladser iført farverige kostymer og hjemmelavede bannere. Lærerne har på de sociale medier rost hinanden for kreative toner, men hvordan vil en professionel vurdere indsatsen? Vi bad i dag den dansk-franske aktionskunstner Thierry Geoffroy vurdere lærerlockoutens kunstneriske udførsel. Fra Lockout-boogie i Høje Taastrup til Beatles-kopier i Aarhus. Alt, hvad Danmarks lærerstand har kunnet trække af kreative kræfter, har udfoldet sig for at være med i protesten. Men selvom det har fyldt meget i medierne, har der manglet noget i det almindelige gadebillede, mener kunstneren. The problem is I don't think so much about it because I didn't see it very much. I go in the city basically once a day. I go around, and I must say I didn't saw sign of this protest. So without watching TV and without kids, I will not know. Thierry Geoffroy har selv rejst verden rundt med sine budskaber. Berlin, New York og Paris har haft besøg af hans installation Emergency Room, som skulle sætte kunstnerisk fokus på de ting, der ikke fungerer i vores samfund. I Danmark har folkeskolen ikke fungeret de seneste uger. Våbnet fra de frustrerede lærere har blandt andet budt på flashmobs som en af de mest populære happenings. You expect me to say that this is pinly or this is not so good, and the viewer will think the same. But actually, I think it's a great video because it shows that these teachers are friendly human beings. I prefer to see the teachers like that than to see them smart, doing smart things and cool things. Men som middel til at levere et kritisk budskab er en dans i et storcenter ikke nok. If they want to be visible, they have to come here. If they want to do a flash mob, I don't think they should do a flash mob in a shopping center. They should do a flash mob at the TV Avis. They should crash TV Avis. Men helt ærligt, Siler, det virker sgu lidt tumpe. Du kan ikke først give 12, og så lade os stumpe. Flere fik budskabet af Lockout Kings. 50.000 har klikket med. It's well done, everybody's happy, it's entertainment, but no more entertainment. I mean, we don't need entertainment. We have a debate, we have a crisis in society, we have questions to ask ourselves. We don't need more entertainment. Men på mandag er det så også slut. Kreativiteten rykker igen væk fra gaderne og ind i klasseværelserne. Det bedste råd fra den fransk-danske kunstner er selv at sætte dagsordenen. Og til det kunne journalisten ikke slippe med bare være bag kameraet. My message now is, the best way to educate the kids will be to make intelligent TV. Det er i